Jeg hedder Anders. Jeg er bondemand her på Kærshovedgård. Det har jeg været i rigtig mange år. Og jeg har været økolog i rigtig mange år. Vores landbrug, det er et familielandbrug, hvor både min kone og mine børn, de arbejder sammen med mig og alle vores dyr. Jeg elsker livet som landmand. Da jeg var 5 år gammel, der var jeg på besøg hos min onkel, der havde køer, og så sagde jeg dengang, at jeg ville være landmand. For jeg synes, han var altid en glad mand, og jeg er ikke i tvivl om, at han havde et hårdt liv, men han var altid glad, og jeg tænkte, sådan ville jeg også have det. Og jeg har aldrig fortrudt det sekund. Jamen det fede ved at være landmand er, at jeg har friheden til at sætte min egen dag, og der er ingen dage, der er ens. Og alting forandrer sig fra det ene minut til det andet. Jamen i bund og grund er god dyrevelfærd, at dyrene har det godt. Frihed, råderum, masser af plads, sunde køer, der bare er glade for at være en del af min hverdag. Jeg passer dem jo bare godt hver dag. Sørg for, at de har god plads i stallen, en tør seng at ligge i, noget rent vand og noget frisk, godt, sundt foder, som er overvejende græsindslagelse om vinteren, og her om sommeren, der går de på græs og får græsindslagelse inden om natten. Så græs, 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 masser af græs, koens naturlige foder. Vi optimerer jo sådan set altid lidt på vores drift i forskellige perspektiver, og lige nu har vi egentlig stort fokus på biodiversitet. Biodiversitet er jo en størrelse, hvor vi snakker om, hvad det er for nogle afgrøder, vi har i marken. Hvad sammensætningen er af de afgrøder. Kan vi skabe noget, hvor naboens bier også kan få noget mere gavn og glæde af de afgrøder, vi har. Hvis dyrene har det godt, så har jeg det også godt. Og så laver de bare en god mælk.